Okay. Alle sammen, velkommen til den her podcast. I dag skal vi snakke om dokumentarfilmen Flugt. I dag har vi Carmen med. Hej. Og Lukas. Hej. Og Bror. Hej. Og så mig som instruktør, Wilbert. Yes. Historien strækker sig over mange år. Amin blev interviewet over 4 til 5 år, og den ægte historie strækker sig helt tilbage til hans barndom. Den starter i Afghanistan i hans barndom og befinder sig både i Danmark, Sverige og Moskva. Man ser ham vokse op samtidig med, at han konstant er på flugt. Den slutter i hans voksenliv med hans kæreste Kasper, som lige har købt hus. Selve filmen er instruktøret af Jonas Poer Rasmussen. Han er 43 år gammel og en dansk filminstruktør. Så har vi hovedrollen i filmen Flugt, som er Amin. Han er en 36-årig mand med et meget succesfuld akademisk karriere med sin kæreste Kasper. Men i denne film vil jeg gerne holde sig anonym, og derfor er filmen animeret. Jonas og Amin faldt i snak ved busstopstedet som teenager, og så 25 år senere lavede Jonas en film om Amins historie. Yes. Nå, Lukas. Hvordan arbejder Flugt med autoritetsmarkør og fiktionskoder i fortællingen, og hvilken rolle spiller filmens multimodalitet? Filmen, den indeholder blandt andet multimodalitet, animation og klip fra virkeligheden. Musik, lyd, voice-over, undertekster. Og det gør, at man virkelig sådan føler, at man kan leve sig ind i filmen, og man derfor også får mange følelser vækket. Carmen, vil du så fortælle mig lidt om fiktionskoder? Jo, altså filmen er animeret. Det gør jo, at det er lettere at fortælle en historie, som strækker over flere år. Også at det her med, at den er lavet i animation, det gør også, at der er mulighed for at dramatisere sådan vigtige tidspunkter og få det hele med. For eksempel hans barndom i Afghanistan. Okay. Og altså, Lukas, kan du så ikke fortælle lidt om det her autenticitetsmarkør? Jo, de viser jo blandt andet klip fra virkeligheden. Og den her voice-over giver også en troværdighed, da det er Amin, der selv fortæller sin historie. Grafikken virker også autentisk. Okay. Og bror, kan jeg så få lidt om, hvordan altså, det her animerede middel fungerer i dokumentaren? Jamen, det giver jo sådan set en mulighed for at vise hele historien, da den strækker sig over rigtig mange år. Man kan både se klips fra hans barndom og som voksen, og man kan også få et bedre indblik i hans følelser, da animationen kan fokusere på ham. Det giver også mulighed for at dramatisere forskellige tidspunkter og være meget ekspressiv. Okay. Ja, så har vi også lidt om musikken i den her film. Og man kan jo sige, altså primært tager vi fat i to sange her, som hedder Take On Me, lavet af et nordisk synth-pop band, Aha. Okay. Yes. Så har vi jo også den musikalske del af den her film / dokumentar. Og den første sang, vi primært tager fat i, hedder Take On Me. En sang lavet af et nordisk synthpop band, Aha. Det gør, den her sang gør, at man tydeligt kan mærke, at det foregår i 80'erne i starten. Den originale sang blev lavet i 1984 og udgivet samme år. Angående filmen kan man sige, at den er god til at vække følelser med dens melodi og positiv stemning, fordi den er skrevet i A-dur, som os musikmennesker ved er en glad tonart. For eksempel helt i starten blev den brugt, da ham her hovedpersonen Amin er helt fri og løber i gaderne i Afghanistan, hvilket giver en glad stemning. Ja. Lukas, vil du fortælle mig lidt om den anden sang, som vi primært tager fat i? Så den anden sang er jo Joyride Roxette, som er en sang, der blev produceret i 1991 af den svenske rockduo Roxette. Selve sangen blev brugt på en række clips igennem filmen. Den her sang kendetegner en slagrejse, som er så blevet brugt i... Hvordan er det overhovedet, det står? Det skal slags. Okay, jeg kan lige tage den der. Yes. Så har vi også en anden sang i den her film, som bliver brugt rigtig meget. Og prøv, vil det ikke være sød at fortælle os lidt om den? Det vil jeg i hvert fald, Wilbert. Joyride, det er en sang, som er skrevet i 1991 af den svenske rockduo Roxette. Selve sangen den bliver brugt på en række clips igennem filmen.
Denne sang, den kendetegner en slags rejse, som også er blevet brugt i klipsene, hvor han bliver transporteret i bil eller fly. Det giver en travel music stemning og rammer følelsen af, at der skal ske noget nyt, hvis man tager fat i fortolkningen. Det vil sige, at selve titlen på sangen Joyride, det fortæller lidt om tingene, der sker i historien. Altså, der måske er det omvendt af en joyride, fordi Amin, som er hovedpersonen, han bliver menneskesmuglet, og ja, han bliver flået væk fra hans hjem og hans familie. Yes. Og Carmen, nu går vi lidt videre. Så jeg vil gerne have, at du fortæller lidt om, hvorfor dokumentaren hedder Flugt. Jo, altså han er jo selvfølgelig på flugt fra Afghanistan, men man kan jo egentlig også mærke, at Amin er på flugt på sådan mange forskellige måder igennem hele filmen, og igennem hele sit liv, også som voksen. Man kan sige, at han er både på flugt fra hans hjem, fra hans seksualitet, og så også i nutiden lidt sådan på flugt fra at committe sig til ligesom et stillestående liv. Okay. Og bror, jeg har jo sat dig til at undersøge lidt om Sovjetunionens invasion af Afghanistan i 80'erne og Rusland i 90'erne, som så er de her steder, at mine flygter fra. Vil du ikke fortælle os lidt, hvad du kommer frem til der? Jo, det vil jeg da i hvert fald, Wilbert. Sovjetisk invasion af Afghanistan, det var en militær intervention, som der fandt sted fra 1979 til 1989, hvor Sovjetunionen invaderer Afghanistan for at støtte sådan en pro-sovjetisk regering og undertrykke væbnede oprørsgrupper, der kæmpede imod regimet. Okay, interessant. Nu går vi lidt videre til det sidste spørgsmål, tænker jeg, som jeg gerne vil have dig til at svare på, Lukas, som handler om, hvad er konteksten rundt om filmen? Altså, hvordan er den her film Flugt modtaget af publikum? Jo, og Flugt, den blev modtaget med meget begejstring, både på dansk plan, men også internationalt. Anmeldere fremhæver især deres evne til at takle komplekse emner som flygtningekrisen og traumer. Dokumentaren er også især blevet ros for dens innovative tilgang til den her dokumentargenre. Nå, okay. Jamen, jeg tror faktisk, det var det for den her podcast. Jeg vil sige mange gange tak for, at I kom i dag. Og tak for, at I lyttede med til jer derude. Yes, men hej hej.